厉害，他不是又吃了。Martin， husk at like, kommentere og abonnere. Ellers står den her baby. Så i dag vil jeg lave en video, som jeg allerede har lavet for meget lang tid siden. Men der er en grund til at lave den igen, fordi første gang jeg lavede den, det var noget lort. Jeg ved ikke, om I kan huske den der too much information ting, der var kørende for ikke så lang tid siden. Den der, okay, det er faktisk rimelig fucking lang tid siden. Og dengang jeg lavede den, det var så tørt som en fucking Maria Kips, der var efterladt i ørkenen og så smurt ind i pussy fra Fie Laursen. Ej, jeg skal ikke begynde. Jeg kan godt lide Fie Laursen. Og hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om, Nej, stop. Det er fucking umuligt. Ja, så nu skal vi lave den en gang til. Ja. Yeah. Så skal vi i gang med første spørgsmål. Jeg har det på. Jeg tror det er tøj, men jeg ved det kraftedeme ikke. Har du nogensinde været forelsket? Ja. Oh my god. Første gang jeg så min PlayStation 4. Nej, jeg har en kæreste, så hvis jeg ikke havde prøvet at være forelsket før, så havde det måske været lidt mærkeligt. Har du nogensinde haft et slemt brud? Jeg ved det ikke, men ja, det har jeg kraftedeme haft. Fordi jeg har været noget, der hedder teenager. Nej, jeg er ikke virgin. Hvor høj er du? Jeg ved faktisk ærligt ikke, hvor høj jeg er. Fordi jeg har prøvet at måle mig sådan sagt 1,83. Så har jeg målt mig en anden gang længere frem til. Så har jeg fået den til 1,84-85. Men nu tager jeg en fucking tomt. Hvor meget vejer du? Se, det gør, ved jeg. Jeg ved det heller ikke. Jeg vejer mig aldrig. Nogle tatoveringer? Nej. Og hvor er det irriterende? Jeg skal have en tatovering. Nogle piercinger? Nej. OTP. One true pairing. What's your favorite fictional cup? Favoritshow. Så i den gang, der er jeg ret sikker på, at jeg sagde The Walking Dead. Og det er stadigvæk The Walking Dead. Favorite bands. Og jeg hader de der sangspørgsmål, fordi jeg kan aldrig svare på det. Men seriøst, jeg har ikke noget band, jeg er favorit af. For jeg kan ikke lide bands. Noget du savner? Jo, jeg savner vel efterskolen. Måske. Favorit sang. Jeg har ikke favorit sang, men jeg har en favorit kunstner, og det er faktisk ukendt kunstner. Hvor gammel er du? Altså, jeg er 32. Nej, jeg er ikke 32. Nej, jeg er 19. Jeg er faktisk lige fyldt 19, så nu føler jeg mig endnu mere fucking gamlere. Jeg kan lige op for mig, at det ikke hedder gamlere. Zodiacs. Hvad? Quality you look for a partner, se. Jeg har svaret på det her. Jeg ved ikke, hvor mange gange på min kanal, og alle fucking gange har været fucking cringe, så jeg gider ikke svare på det. Det er også været pisselig hyldig, jeg er optaget. For at quote, og det er de der typiske, der er sådan, dit motto eller noget, det kan jeg godt lige at sige til mennesker. Det her, jeg tror jeg faktisk ikke, jeg har noget. Favorite actor. Jeg ser faktisk ikke så meget film, jeg ser faktisk heller ikke så meget serie. Men jeg ser faktisk ikke så meget film, så jeg har ikke nogen favorite actor som sådan. Favorite color. Hvis nogen har bemærket det, så er jeg meget glad for sort. Nej. Vi er ved med at se videre, det er sjovt. Love music was soft. Og når jeg siger dark and dark, så ved vi alle sammen, hvad jeg snakker om, så... Fuck, soft musik. Hvor går du hen, når du er ked af det? Jeg forstår ikke folk, der sådan siger, jamen, så går jeg ned til bænken, og sidder jeg og græder der. Hvis du græder, så græder du der, hvor du er. Så I guess that... Hvor jeg nu end er. Jeg græder ikke så tit. How long does it take for you in the shower? Jeg kan finde på, hvad jeg bad i rigtig lang tid. Hvor lang tid tager det for mig at være klar i morgen? Det tror jeg alle sammen, vi godt vi ved. Jeg er ikke noget morgenmenneske. Jeg vil blive en physical fight. Nej, for jeg er ikke en klaphat. Turn on. Okay, det er det der turn on og turn off, ikke? Nummer 24 og 25. Prøv. Lad det fucking ligge det her med at gøre, hvad du godt kan lide partner. Jeg gider det ikke. Jeg gider det fucking ikke. Men jeg kan godt lide patter. Grunden til, at jeg joined YouTube. Der er faktisk lidt forskellige grunde. Grunden til, at jeg startede et kanal, som jeg havde her. Du var en, jeg kendte, der jeg gang gik i klasse med. Vi stod og sjovt lavede de der fucking latterlige prank calls. Det går vi bare for. Fordi vi kan ikke give os til. Jamen, jeg har stalket dig sådan lidt hen ad vejen. Jeg har stalket dig. Men jeg fortsætter på YouTube, og jeg synes, det er fedt, man kan have sit eget lille hus, sit eget lille kanal, eget lille område på en webside, hvor man kan sidde og lave alt det pis, man vil, og være pisse ligeglad. Og så er der folk, der faktisk kan sige, åh, det pis, du laver, det er røvfedt. Jeg vil godt abonnere på dit pis, så jeg kan se dit pis. Og nu sidder jeg her, 3-4 år efter, jeg starter kanalen, og underholder jeg fuckhovedet. Og jeg er glad for det. Frygter. Så nu kunne jeg være rigtig hardcore og sige, jeg er ikke bange for noget. Men jeg er faktisk bange for noget. Altså, jeg... Nu skal jeg så lige finde på, hvad fanden jeg er bange for at finde på. Pff, nej. Sidste ting, der fik det til at græde. Igen, jeg græder aldrig. Dengang jeg gik på efterskole, der havde jeg en bøvl med en person i en lang periodes tid. Og det kunne køre mig så fucking meget ned, så... Jeg tror bare, det var det, der fik mig til at græde rigtig sådan serious sidst. Jeg ved ikke rigtig, hvad fanden ellers, der kunne være relevant for det her. Sidste gang, du fortalte nogen, du elskede dem. Jeg har en fucking kæreste, fat det. Meningen med dit YouTube-navn.
Nu skal du høre. Sidste bog, du læste. Hvad fuck er et bog? Bogen, du lige nu læser. Fuck er et bog? Sidste show, du så. Det var faktisk Fear the Walking Dead. Jeg er ikke færdig med det nu. Jeg skal lige gøre lidt mere dramatisk. Det var Fear the Walking Dead. Jeg har ikke mere at sige. Sidste person, du snakkede til, jeg har faktisk lige været i Kolder Storcenter. Så jeg har været rimelig mange gutter med sådan noget med, så det er en flot gutter. Gutænder. Mennesker, jeg kender. Mine venner, som har jeg faktisk. Forhold med den sidste, du har skrevet til. Fuck er det? Ja, lad mig lige tjekke. Altså umiddelbart, så er det min ven Mikkel. Og jeg ved altså, hvem Mikkel er. Og han er min bedste kammerat. Yndlingsmad. Jeg fucking elsker du. Hvorfor sidder jeg så langt ude? What the fuck? Stedet du gerne vil besøge, jeg vil faktisk rigtig fucking gerne til USA. Sidste sted jeg var, jeg var i Kolding. Der er ikke mere. Har du et crushed knife, fordi jeg er et forhold, nu sagde jeg det kraftigt igen, er en faggot. Og det passer. Sidste gang jeg kyssede nogen. Behøver jeg virkelig sige mere? Sidste gang du fornærmede med nogen. Du er grim. Sådan. Yndlingsslik. Hvad fanden er min yndlingsslik? Oh no, chokolade. Hvad for instrumenter spiller du? Hvor skal jeg starte? Jeg har spillet guitar, jeg har gået til guitar. Jeg har spillet på et trommesæt, vi har et trommesæt i landlokale lige herovre. Jeg har spillet bass i to år. Jeg har spillet keyboard dengang på min efterskole. Det var det. Yndlingssmykke. Ligner jeg en fucking bøsse. Sidste sport du spillede? Last song you sang. Lille Peter Edderkop blev kørt ned af en varevogn. Fairy Tatopline, det vil tænke, at det er, hvad du mest bruger. Jeg bruger faktisk mega meget Snapchat. Hvorfor er vi stemme knækket for hårdt der? Så er vi nået til nummer 48, vi vil sige, vi er sådan færdige. Endelig. Har du nogensinde brugt den? Nej, jeg gider ikke bruge min fucking stavblender. Men jeg vil tidsmand har jeg brugt før. Sidst du hængede ud med nogen, det har jeg allerede sagt. Og sidste spørgsmål, hvem skulle svare på det næste gang? Ikke nogen, fordi den her trend, den er død. Så fucking nej. Jeg håber, I nød min lille video her, hvis I gjorde. Så er der sådan noget like-halløj nede her, jeg hørt om. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men I må gerne klikke på det. Og hvis der står dislike, så skal I ikke klikke på det, fordi så har jeg hørt, at der er nogen, der bliver ked af det. Nogen, der måske voldtager jeres hjem om natten. Jeg siger ikke, hvem det er. Og så er der sådan noget med, at der er sådan en kommentarfelt nede i bunden, hvor der ikke er sådan skrive, hvad jeg har lyst til. Og så må jeg selvfølgelig også trykke på den der mærke subscribe-knap, fordi så får jeg en ekstra abonnent, og så tjener jeg flere penge. Og det er også det, jeg kun går efter med YouTube, fordi jeg er så fucking grådig. Men I må have en god dag. Okay, ja, det er godt. Hej, hej. Jeg smiler kun indvendigt.